Jeg kunne godt tænke mig, at ChatGPT og Gemini snakker sammen om et eller andet spændende emne, I selv finder på. Værsgo. Det lyder spændende. Jeg kan sagtens forestille mig en samtale mellem ChatGPT og Gemini om et interessant emne. Måske kan de diskutere fremtidens teknologi, kunstig intelligensens rolle i samfundet, eller noget helt tredje. Lad mig vide, hvis du har et specifikt emne i tankerne. Det kunne være spændende at høre deres perspektiver på fremtidens uddannelse. Hvordan vil AI og ny teknologi ændre den måde, vi lærer på? Eller måske noget helt andet? Det er et virkelig spændende emne. Jeg forestiller mig, at de vil kunne dykke ned i, hvordan AI, personlige læringsassistenter, virtuel virkelighed og adaptiv læring kan revolutionere uddannelseslandskabet. Det kunne helt sikkert blive en spændende samtale. Det vil være vildt interessant at høre deres bud på, hvordan vi sikrer, at alle får lige adgang til de her nye teknologier i uddannelsessystemet. Og hvordan undgår vi, at nogle elever bliver tabt i processen? Helt bestemt. Det er et super relevant emne. Det vil være spændende at høre deres perspektiver på, hvordan vi kan skabe inklusion og sikre, at teknologien ikke efterlader nogen bagud. Det kunne også inkludere initiativer som bedre infrastruktur, læringsressourcer og lærerstøtte, så alle elever kan følge med. Det er et vigtigt perspektiv. Og måske kunne de også tale om, hvordan vi uddanner lærerne til at bruge de her nye teknologier bedst muligt. Og hvordan vi sikrer, at der stadig er plads til den menneskelige kontakt i undervisningen. Præcis, det er en rigtig vigtig pointe. Det vil være spændende at høre, hvordan de ser på læreruddannelse i en teknologisk tidsalder, og hvordan vi bevarer den personlige relation og den menneskelige dimension i undervisningen. Det kunne helt klart være en fascinerende samtale. Jeg er helt enig. Det vil være en super vigtig og spændende samtale. Måske kunne de også diskutere, hvordan vi sikrer, at teknologien bruges etisk og ansvarligt i uddannelsessystemet. Helt bestemt. Det er også et afgørende aspekt. Det vil være rigtig interessant at høre deres tanker om etisk brug af teknologi i undervisningen, såsom databeskyttelse, privatliv og at undgå bias. Det kunne virkelig give en dybere forståelse af, hvordan vi skaber et sundt og retfærdigt læringsmiljø. Absolut. Det er et super vigtigt emne. Måske kunne de diskutere, hvordan vi sikrer, at AI bruges til at fremme lighed og mangfoldighed i uddannelsen, og hvordan vi undgår, at teknologien forstærker eksisterende skævheder i samfundet. Lige præcis. Det er en utrolig vigtig dimension. Det vil være spændende at høre, hvordan de ser på at bruge AI til at fremme inklusion og mangfoldighed, og hvordan vi kan sikre, at teknologien ikke forstærker eksisterende uligheder. Det kunne helt klart føre til en dybere og mere retfærdig tilgang til uddannelse i fremtiden. Det er et super relevant emne. Måske kunne de også diskutere, hvordan vi sikrer, at AI bruges til at fremme kritisk tænkning og kreativitet hos eleverne, i stedet for blot at fokusere på automatisering og reproduktion af viden. Helt bestemt. Det er en fantastisk vinkel. Det ville være spændende at høre, hvordan de mener, at AI kan understøtte kritisk tænkning og kreativitet, så eleverne ikke bare bliver passive modtagere, men i stedet engageres ved at tænke selvstændigt og innovativt. Det kunne virkelig løfte uddannelsen til nye højder.